Section! Section! Hvorfor råber du nu sådan? Hvor er Shemnas? Der hvor han plejer. Rummet er søvn. Hvis det er så vigtigt, hvorfor kigger du så ikke selv efter? Hold op med at irritere mig. Jeg venter på hans tilbagekomst. Det bliver jeg nødt til. Det her er hvad der sker, når man har brug for ham, og han sover nu er alle de gange. Jeg er heller ikke så god til det der. Hvad med dig, her Section? Hvorfor kommer du nu her? Missionen dig Sadin fik, var at lede efter nye medlemmer. Og du har ikke råd til at miste tid til den mission. Jeg har så meget arbejde i forvejen. Jeg fandt en ny i går. Jeg tror, hans nye navn var Mar et eller andet. Den her organisation har nu 11 medlemmer. Det er et højt nummer. Og her i dag fik jeg spurgt Lexea, så man ikke kunne overtage for mig, så jeg kunne få en pause. Efter jeg har hjulpet ham med hans opgave. Ja, så må du da sove fuldt ud i nat. Jeg har noget mere arbejde for i dag, så jeg vil gå. Så uforskammet er dig. Jeg vil bare snakke lidt med dig. Om for eksempel Shemnas hemmelighed. Hvor mange år siden var det nu? Folk med Keyblades begyndte at komme frem. Og kom i store kampe. Da alt var færdigt, kom en mand, der havde mistet sin hukommelse. Shemnas? Nej. Shehanor blev indkaldt af Ansem på det tidspunkt. Blev han ikke? Jo, hvad er der med det? Rummet er søvn. Undergrundslaboratoriet, hvor vi studerede mørket i folks hjerter. Det sted Ansem beordrede os til at lukke af. Den første ting Shemnas gjorde, da han kom af med vores kloge, men kedelige leder, var at åbne laboratoriet igen og lave det om til et andet rum. Efter det gik jeg med det samme ned til rummet, og så kunne jeg høre ham snakke med nogen. Er det ikke lidt mærkeligt? Det er meningen, Shemnas skal være derinde alene. Det ser ud til, at du godt kan lide at udspionere folk. Jeg kunne jo ikke høre, hvad de sagde. Jeg følte mig nysgerrig. Du er interesseret i det også, ikke? Jeg vil nu hellere koncentrere mig om min mission. Du skulle måske også hellere til at koncentrere dig mere om din rigtige mission om at finde flere medlemmer. Vi skal jo skynde os at finde ting til vores nye hovedkvarter. 11 medlemmer er stadig ikke nok. Vores nye hovedkvarter. Nå, Castle Oblivion. Hvad må Shemnas vil opnå med det? Det har vi jo fået fortalt før. Der er en grund, som ikke alle har fået at vide. Med rummet af søvn kommer jo også rummet af opvågning. Det andet sted. Det er det, han søger. Det rum, som ikke er lavet af Shemnas. Måske er det der, den anden ven er.